sat med hukker. Jeg måtte pille det der tynde, det yderste tynde flætlinje af. Var de ved at smadre det hele for dig, eller? Ja, jeg fik nogle snap under, den satte sig ned med det samme. Jeg sprang bare med det samme. Mm. Pille der, så havde jeg nogle tykker noget inde bag. Nå, okay. Har du så mistet det alle sammen? Nej, jeg mistede kun én popper, det var det eneste, jeg mistede. Var der gang i den? Ja, det var så fat. Den lille, den er udkonkurreret, de store fuldstændig. Kun det? Ja, når du kan finde det. Ja, så stramte jeg lige og bremse lidt ekstra. Og så skal jeg sætte mig lige lov for. De er helt inde i strandkanten. Jeg siger, de går derinde. Claus sidst, vi var her, han fik dem derinde i strandkanten. Nykkede lige en gang, så fik jeg sådan en bluefin. Sådan 4-5 kilos. Og så sagde jeg, fair nok, nu går jeg ind og tager en til. De vil jo ikke kaste derinde. Og kaster jeg lige derinde. Bum. Var der en GT'er? Og en 5-6 kilo eller sådan noget. Kaster det efter. Og får en nogle 10 kilo eller sådan noget. Den mister så og ryger så af. Så det var sat med hukkeordene. Ja, det er min brød herude fra havnen her. Det mistede Bente eller Vigge, Reben eller han mistede ingen fra havnen her. Der var tun herude fra havnen i morges. Ja, han snapper. Det var ham med... hvad hedder han? Præmier. Ja, man, det er helt væk, man. Fuldstændig skudt af, man. Jeg var god og var rigtig godt skrattet. Var der noget flet, noget spejdervejer over 0,20. Det er fandme for tyndt. Så inden under, jeg kunne se, hver gang kassen kom ind til nogle stykker noget, så pølte jeg bare til den tunge ind. Ja, det holder, sagde jeg. Det er nok dobbelt så tykt, tror jeg. Så fik jeg lige sådan en grupper herude. Jeg blev bare presset som en fløj ud af vandet, alt muligt, og landet i båden, alt muligt. Hvor render jeg? Der er der nogle krum sø. Ja, det er vist godt nok, tror jeg. Tony han lagde så bare ned og sov der på det tidspunkt. Der skete ikke en skid, og så sagde han, og sat noget tykkere sammen, noget 1,0, og så det der tyndere, eller det tykkere flætlinje der, så satte jeg bare den popper igen, og jeg havde to mere af den, og popper der, så fik jeg den blue pin, så fik jeg den der GT, og så en GT i tredje klasse igen, hold kæft, det var bare skrald over det. Det var derfor, vi var derhenne, hvor vi arbejdede så over til den ø der, hvor vi var sat af over på ydersiden der. Så en masse af hajer og jage rundt efter noget rigtfisk. Nu står man og prøver at fiske sammen. De vil ikke noget. De skulle stærkt nok de grå, de der små popper der.
souvenirbutik, den har der åbent nu. Hvorfor? Ja, var det ikke den der, du var inde og købe sluser? Nå, det var ikke den. Smil til i kamera. Jeg satte mig helt sikkert. Hukko! Det er selvfølgelig den mest største natten. Skal jeg slukke?